Hej, velkommen til min kanal og Kjell, som filmer vi først Kjells. Jeg skal også sige til Kjell. Det her det er Busstop Channels. Hej. Ja, det er Busstop Channel. Og bussen den kommer faktisk der. Den holder faktisk der. Hvis jeg lige kan zoome ind. Ja, det kan jeg. Den holder faktisk der, den er gul. Ja. Så står jeg faktisk bare her og filmer. Og så skal jeg ikke gøre det. Så sidder jeg bare sådan her. Se, vi snømmer de går op. Ja. Hvor skal jeg ellers på snømmer? Hvilken vej skal jeg gå? Den vej eller den vej? Nej, man skal gå ind bærst, hvad det er gul. Nej, vi er forrest. Og jeg går den vej. Kommer du nu? Jeg ligger med. Hallo, jeg ved ikke, om jeg fik se